Hej alle sammen. I dag kommer jeg til at prøve Mohamed Lights Hog Rider Earthquake Cycle Deck med Evo Firecracker. Så lad os se, hvor langt vi kan push op. Lige nu ligger vi i top 3 i Danmark og cirka top 1000 i verden. Men lad os gøre status på det i slutningen af videoen, så stick around and find out. Jeg tror det bedste er bare at cycle Skeletons i starten. Jeg ved ikke rigtigt, hvad han har. Hog Rider i venstre side. Jeg vil gerne bruge enten Barbarian Barrel eller Mighty Miner på hans Ghost. Jeg tror, det vil være okay at snipe hans Hunter med min Firecracker. Han spiller jo RG, kan jeg se, ud fra de kort, han har spillet indtil videre. Så E-Spirit til at counter hans Hunter, og nu har vi fået lidt Firecracker til chip damage, et Hog Rider hit, og vi har defendet uden at tage damage, så rigtig god start. Han spiller en RG. Jeg tror, at playet er i hvert fald ikke at spille Cannon bag tårnet. Det var et kæmpe stort misklik. Jeg vil da spille min Mighty Miner bag tårnet. Nu bliver det meget, meget spændende at se, om vi overhovedet kan defende. Jeg prøver at bait hans Fisherman ud med min Hog Rider. Så må vi se, om det på nogen måde kan virke. Jeg har spillet min Skeletons for at blokke for hans Fisherman. Men vi overlever faktisk. Jo, I bliver lige nu til at smide en subscription for det defense der. Det var vildt, at vi overlevede. Okay. Så nu har han sin Evo RG, han har Evo Ghost, lige nu har han Hunter, Fireball, Evo RG på hånden og et sidste kort. Jeg tror det første vi gør er at cycle en Firecracker i hans RG, og så kunne det godt være at han vil prøve at snapse den med en Fisherman, så vi spiller lige Skeletons for blok. Der kommer Ghost, men det er samme koncept, vi blokker den, og så Cannon ned for at defende hans RG. Ghost bliver nakket af Mighty Miner, så jeg er meget, meget tilfreds lige nu. E-Spirit for at se, om vi kan blokke hans Fisherman, og så ellers bare en Hog Rider bagud for at spamme ham lidt. Der kommer en rigtig fin Barbaro fra ham til at defende. Wow, 2 hit imod hans Hunter er vildt. Let's go. Okay, så Barbaro og så Skeletons herover bør være en meget fin defense. Mighty Miner bagud ind i hans RG. Og hvad gør vi så? Vi spiller en E-Spirit, så sætter vi op med Cannon. Det kan godt være, at han spiller Fisherman for at snipe min Mighty Miner, men det er fint nok, at jeg spiller Firecracker her. Skeletons rundt om hans Ghost. Rigtig fint surround. Og så Barbaro på hans RG. Og så egentlig bare sætte op med endnu en Cannon. Fin defense. Jeg tænker at cycle Firecracker baby. Han spiller en smart E-Spirit for at predict, at jeg kommer til at spille Skeleton. Så det jeg gør, er, at jeg lader bare være med at spille Skeleton. Han har lige brugt sin Fisherman, hvilket betyder, at han ikke rigtig kan defende min Hog Rider nu. Så jeg vælger faktisk at spille min Hog Rider i højre side. Og det kan godt være, at jeg tager en hel masse damage nu, men jeg er ret sikker på, at jeg får hans tårn faktisk. Og det virker så at være en rigtig god trade, så GG til ham i første match. Vi hopper videre ind i den næste kamp. I det second game af videoen møder vi Awake, en anden content creator fra USA, tror jeg nok. Jeg er ret sikker på, at han er kendt for Graveyard. Vi sætter ham lige den her Evo Skeleton emote, jeg synes den er ret sej. Vi kan også lige sætte ham 21 emote, det er også lidt flex, ikke? Okay, så han smider en Tornado, det er Graveyard. Jeg tænker Mighty Miner er fin her. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor han spammer så meget. Lidt irriterende, hans Baby Dragon får de 2 hits der, fordi vi får faktisk defendet hans Graveyard perfekt uden nogen hits. Men nu får vi måske at se, hvilken bygning han har. Ja, så han spiller med Tombstone. Jeg tænker, jeg vil 100% gerne gå modsat side af ham. Så det bliver altså bare en Earthquake på den Tombstone. Det havde jeg faktisk ikke engang behøvet. Min Barbarian ville have taget sig af det. Men det er okay. Okay, så han spillede Graveyard, Tombstone. Han skal defende uden... Ja, okay, han cyklede tilbage til sin Tornado. Men som I ser, så er hans King Tower nu på 4.700, det vil sige, når næste gang han Tornado min Hog Rider til King Tower, så kommer hans King Tower til at have lige så meget HP som hans Princess Towers, hvilket betyder, at det altså er meget begrænset, hvor mange gange han faktisk kan gøre det. Eller ligesom lave det play. Så det skal vi 100% udnytte til vores fordel. Og nice splash damage fra hans Ice Wizard. Nå, lad os lige se. Han bliver aggressiv. Min E-Spirit kukker ikke. Wow, dårlig E-Spirit.
Sidst, hvad laver manden? Night Graveyard ved broen, Baby Dragon Graveyard ved broen. Crazy stuff. Snipe hans Baby Dragon og Firecracker. Som jeg ser det, er det lidt af et waste af Evo Baby Dragon. Red min Firecracker i så lang tid som muligt. Så tænker jeg Hog Rider modsat side, og så Earthquake her, fordi det kan godt være, at han finder på at placere den foran sit tårn. Okay, så nu kan han, og som I ser, så får vi de 2 Hog Rider hits der, sådan at nu har hans King Tower faktisk det laveste tårn af dem alle på HP. Firecracker her uden for spell range, ja, han waste. Nej, han fik det hit der. Okay, nu laver vi et lidt risky play. Jeg tror, han spiller Tombstone i midten. Han spiller den højt op. Men han waster også sin Ice Wizard, så jeg tror stadig, det er okay. Giv mig et hit. Nej, han skal ikke tage hjælp. Nu ved vi, at det kommer til at være rigtig svært for ham. Og Tornado. Vi kan outcycle ham. Spille Earthquake. Gud, det er fordi, han spiller den uden for Earthquake range. Det er uden for... Ja, det har jeg sgu ikke engang set, faktisk. Det er jo helt fejl. Jeg får et hit dog. Og en virkelig god Evo-cannon. Og mit tårn er på hans Baby Dragon. Det er virkelig clean, det her. Earthquake på defense. Lidt irriterende, hans Baby Dragon får. Men se vores Hog Rider i venstre side, fordi vi har upcyclet ham. Vi får reddet min Firecracker. Kom nu, overlev. Ej. Okay. Jeg skal passe på, den ikke overwhelmer os med et stort push. Jeg tror, en høj cannon prøver vi nu. Og så... God Baby Dragon fra ham. Men god Hog Rider fra os. Han spiller Tornado. Kan vi få Mighty Bomb på tårnet? Ja, det kan vi. Yes! Vigtigt. Firecracker går på hans Ice Wizard. E-Spirit til at counter hans Tombstone. Perfekt. Og så tænker jeg, at vi smider en Firecracker på hans Knight. Og så en Earthquake, og så er det GG. Nice! Let's go, chat. GG i andet game 2-0. I det tredje game spiller vi mod Pius. Har Firecracker, Skeletons, E-Spirit og Earthquake, hvad vil man helst? Skeletons først. Jeg kan godt lide ikke at cycle E-Spirit first play, fordi det kan være en gratis King Tower. Jeg kan også godt lide ikke at cycle Firecracker first play, selvom det fede er, at man cycler til sin Evo. Det nederen er, hvis man ikke har Hog Rider bagefter, så risikerer man bare at give dem gratis King Tower, hvilket kan være en lille smule irriterende. Men nu spiller jeg Firecracker for at dræbe hans 2 minions. Hun bør retarget over på den til venstre. Det gør hun, og så kan jeg smide en Hog Rider også. Lidt dårligt placement af min E-Spirit. Nej, det fungerer faktisk rigtig fint det her. Jeg får et Hog Rider hit, og min Firecracker er rigtig irriterende for hende. Nu bruger jeg min cannon på defense. Det lader til, at han spiller Giant Graveyard. Okay. Jeg tror bare, han bare burde på den for lige at pressure ham. Mighty Miner kommer til at være rigtig god i det matchup. Han spiller en Witch. Okay. Firecracker. Forventer arrows. Earthquake på hans Graveyard. Earthquake, by the way, hvis I ikke vidste det, guys, den er ekstremt god mod Graveyard. Nu har vi pressure på venstre side, han skal spille minipicker, og så har vi Hog Rider på højre side. Han spiller Vines på venstre side, det er fint nok. Han har ikke råd til noget lige nu, fordi han brugte så meget elixir. Så han har Vines og Snowball. Det betyder, at han ikke har arrows til min Firecracker. Så han har minipicker, bowler, Vines, Snowball, Graveyard, Minions, Witch og Giant. Så vi har fået hans fulde dæk nu. Evo Witch kommer til at være et problem card for os. Den bliver tricky, så vi skal være meget forsigtige, når han spiller den. Jeg tænker bare at cycle en cannon i hans bowler. Jeg får Barbarian her, hvilket er ret nice. Cycle en E-Spirit. Og Mighty Miner højt, tror jeg. Og Firecracker på hans minions. Kan lige prøve. Og så vil jeg gerne Hog Rider Skeletons, fordi jeg ved, at der er minipicker til at counter min Hog Rider og E-Spirit også. Så får vi damage i begge sider, det kommer til at være rigtig godt, fordi så når han prøver at pushe i den ene side, så kan vi pressure ham i den anden side og gøre det lidt besværligt for ham.
Evo Cannon for lige at ramme hans Witch. Earthquake defense imod hans Graveyard. Kom så Firecracker, lock ind for de der minions. Lock in Firecracker. Jo, den der Vines går amok for ham, guys. Jeg tror faktisk, jeg vælger at køre en Hog Rider her. Og Bearing gik foran, så er det lucky et dårligt play. Nej, faktisk, den kommer til at få sygt god damage på hans bowler. Så jeg klager ikke. Cannon her for at counter hans bowler. Jeg ved, han har Witch lige nu, det er derfor, jeg ikke spiller Mighty Miner på broen. Der er hans Witch. Jeg tror E-Spirit her, og så Mighty Miner på den her. Han spiller sine minions. Jeg tror, vi kører sådan her. E-Spirit. Den der Earthquake, den er så clutch imod Graveyarden. Prøv at se det, venner. Den defender næsten hele Graveyarden. Han spiller mini-P.K. Minions, even better. Det er en dejlig Firecracker. Et hit mere? Okay. 300 damage med Firecracker, og vi dræber minions. I'll take it. Og han viser sin mini-P.K. timing, hvor det gør det. Nu kører vi bare barrel. Jeg vælger at køre den defensivt, i stedet for at den skal gå på tårnet, så har jeg brug for den til at counter hans mini-P.K. En vigtig detalje. Hog Rider i modsat side. Meget vigtigt for at kunne defende. Og så får vi fortsat ham til at bruge 5 elixir på defense, hvilket er rigtig, rigtig godt for os. Evo Cannon til at dræbe hans minions. Hans Witch dør ikke! Wow. Vi slipper nogenlunde afsted med defenset, og nu får han lidt svært at defende. Kommer minions, de bliver ramt af min E-Spirit. E-Spirit går også på tårnet. Firecracker galore. Firecracker skal på hans tårn, og vi får distracted hans Witch, og Earthquake kommer ned. Vi skal bare sige det til endnu en Earthquake her. Vores Firecrackers, 3 Firecrackers ned på samme tid, guys. 3 Firecrackers, den der bowler, den bliver smeltet, og Evo Firecracker cover. GG i tredje game, 3-0 venner, let's go.